I paradis levede herre og frøken Gud sammen. Ingen vidste, hvor længe de havde været der, men alle mente, at de havde været der længe, for der var spindelvæv overalt. Nu tror du måske, at de var gået helt i frø, men det var de dog ikke. Selvom herre Gud gik rundt og støttede sig til en stok, og frøken Gud gik rundt med sin rollator. Paradis havde været der så længe, at træerne var helt guldne, og det var efterår, og hver blomst var visnet og havde sat frø. Herre og frøken Gud indså, at det var tid til at have en alvorlig samtale med hinanden, så de kunne finde ud af, hvorfor det hele var sådan fat. De snakkede længe og indgående sammen, og prøvede at analysere hinanden og deres liv i paradis. Det førte dem ikke ret meget videre, da ingen af dem virkelig beherskede psykoanalysen, for det var inden Freud og Jungs tid. De prøvede at huske tilbage til den første tid, de havde haft sammen i paradis. Hvordan de havde levet med hinanden, hvad de havde brugt deres tid til, også selvom det var svært at huske så langt tilbage. Dog kunne de huske, at de havde nydt hinandens selskab. De havde leget med hinanden og havde haft det rigtig sjovt. Det gik op for dem, at det var en evighed siden, de havde leget med hinanden. De havde haft travlt med at lede verden og gøre den alvorlig. De blev imidlertid enige om, at det måske var en god idé at lege sammen igen. Det kunne være, at det ville give dem noget energi. De begyndte på den første leg, de kunne komme på, nemlig at lege skjul. De mente, at det var en sjov leg, selvom de også mente, at de aldrig før havde leget den leg. Herre Gud løb med sin stok gennem paradis og skjulte sig bag visdomstræet. Det hang med grenene og havde ikke båret frugt i umindelige tider. Han gjorde sig tynd, for at frøken Gud ikke skulle få øje på ham. Han morede sig for første gang i lang tid over at se frøken Gud tøffe ivrig rundt med sin rollator, mens hun ledte efter ham. Det varede noget, før hun fik øje på ham. Ja, så længe gik der, at herre Gud var faldet i søvn. Frøken Gud sprang hen til visdomstræet og råbte så højt hun kunne et rungende bøh! Med det resultat, at der røg et spøgelse ud af munden på hende. Herre Gud blev så forskrækket, at han røg en halv meter op i luften, hvorefter han landede lige på halen. Spøgelset for gennem herre Gud med et iskoldt gys, der ikke alene fik hårene til at rejse sig på hans hoved, men også fik alle træer og blomster til at skælve. Så begyndte spøgelset at jage frøken Gud, der for gennem haven af bar skræk, og helt glemte, at hun plejede at bruge sin rollator. Hun løb afsted med spøgelset i hælene, mens herre Gud søgte at indhente dem, så han kunne fange spøgelset med sin stok. Således gik der lang tid med at jage spøgelset, indtil herre Gud fik jaget det ud af paradis. Det røg lige ned på jorden, hvor spøgelset og dets efterkommere lige siden har levet blandt menneskene. Nu spekulerer du måske på, hvad der efterfølgende skete med herre og frøken Gud, sagde regnbueridderen og fortsatte. Se, herre Guds jagt gennem paradis fik jo som sagt træer og blomster til at skælve af skræk, så spindevæv blev blæst af, både af dem og herre og frøken Gud. Men det mest forunderlige var, at både herre og frøken Gud, der spøgelse var jaget ud af paradis, forvandlede sig igen til deres pure ungdom, og træer og blomster lyste af forår. Så hvis du ikke kan forstå, at mennesker bliver gamle og støvede, er det fordi de rummer et stort bøh med et spøgelse indeni, de ikke kan få jaget ud. Vil de have foråret frem igen, skal de bare lege en leg med at finde hinanden, og derefter råbe et stort bøh ud i luften. På den måde kan de få smidt spøgelser ud af deres væsen, for så forvandles de til unge igen. Se, fortsatte regnbueridderen. Det handler om, hvordan man føler sig indvendigt, og måske er dit spøgelse, at du ikke har haft en legekammerat meget længe. Måske er det årsagen til, at du har mistet din barnetro. Jeg rykkede mig uroligt rundt i sofaen og fik en klump i halsen. Ach ja, det var mange år siden, jeg havde mistet min barnetro. Hvor jeg dog savnede min barnetro. Jeg havde det sådan, at jeg ikke stolede på nogen sådan helt 100%. Den mistro sad stadig dybt i mig. Efter jeg var blevet sindssyg, havde jeg imidlertid fået lidt mere tillid til mig selv, så jeg var begyndt at lege med mit sind. Jeg havde til og med fået en legekammerat.
Han hed Jørgen og var svensker. Vi havde mødt hinanden på et terapikursus og var faldet i snak. Vi kunne sidde i timevis og stirre ind i hinandens øjne. Når vi så nåede et punkt, hvor vi glemte alt omkring os og glemte os selv, røg vi ind gennem hinandens øjne og ud af kroppen. På den måde røg vi dybt ind i en symbolverden, som det ubevidste ønskede at formidle, hvilket var en fantastisk oplevelse. Jeg havde også leget den leg med mig selv. Her brugte jeg et spejl. Det var de utroligste ansigter, jeg havde set i mit eget spejlbillede. En gang, hvor jeg var blevet indlagt med en angstpsykose og havde stået fortvivlet for i badeværelset og set mig i spejlet, var der kommet en stemme, der havde sagt, at jeg skulle prøve at se mig selv med Guds øjne. Det havde jeg gjort, og jeg havde oplevet et aspekt af mig selv, som jeg ikke anede, jeg havde. Det havde givet mig håb, selvom jeg var blevet forlegen over, hvad jeg havde set. Så prøv at se dig selv med Guds øjne og bliv klogere på dig selv. Så blev jeg igen opmærksom på regnbueridderen, der sagde, at nu vil jeg fortælle dig om barnetroen, hvordan den blev skabt. Han ændrede sig fra spøgelse til at ligne en mand af den kaukasiske race, og så fortalte han barnetroens skabelseshistorie.